hvor langt de endte med. Eller andet stil. Men Lukas Holm blev, blev nummer 4, men de fik også medaljer. Mm. De fire første fik medaljer der. Ja. Så hold kæft. Han er stolt. Ja, han fik scoret nogle gode mål. Han fik sådan en, han fik en lille gave, fordi nu havde han scoret 3 mål. Ja. Han fik sådan en lille bare sådan en keyhanger der. Ja, ja. Fuck, det blev pludselig hold kæft. Jeg ud og taget skuffen, mand. Ja, Lukas han var meget. Stolt. Det er klart. Det betyder meget, når de starter op der. Sådan nogle ting, ja. Så er det sjovt, så han er bare på, altså. Han er tændt. Så det er virkelig sjovt at se den der ændring. Og bevægelse! Og først det er godt, det er at modtage. Er det flot! Udmærket, Krone! Ja, det er fint. Ro! Godt, Jonas! Og spil sammen! Spil sammen! Kender du dig klar ud, Laurits? Prøv ud, Victor Kibu! Sådan! Ej, hvor er det godt! Nej, hvor er det! Rigtigt, Asbjørn! Kom lige informationen igen! Kom igen! Ej, hvor er det flot, det der nu! Kom igen, det er flot! Victor, rolig! Det er flot, det du laver! Kom igen, Victor! Spred ud, Victor. Spred ud. Kom, hjælp ham, gutter, hjælp ham! Ej, det er udmærket. Drenge, nu snakker I sammen i forsvar. En lægger sig lidt foran. Passing ind i midt. Passing ind her. Ej, ikke ind foran der. Hvis du er klar til at skyde. Kommer ingen vejen med. Kommer.
Ikke meget fodbold over det. Sådan. Alt igennem midten. Ja. Flot, kom. Godt lav. Victor, det er godt. Snak højere. Du siger det rigtigt. Jeg tror, det står 6-2 eller sådan noget. Ja, nu går det stærkt nu. Måske 6 eller 2. Det tager også. Ja, det går også igen, når man er for langsom over at aflevere, så lader I straffe med det samme, ikke? Ja. Jeg holder altså med William. Kom nu, drenge, vi vil have mere! Og lige lidt i starten, der. Jeg tror, at Julius første hold spiller op på den anden bane der. Så lige en af vores. Gamle KFM-spiller, han spiller derovre nu. Der er flere fra Thereses plads, der spiller her, Therese. Der er flere af jer, der spiller dine pladskammerater på første hånd, ikke? Ja, fodbold selvfølgelig. Kom fremad! Kom fremad!
Laurits, kom så! Er det kun Asbjørn? Ja. Nå, okay, jeg tror, der var flere. A, B, C, D og E. Åh, oh, hold da op. Og jeg tror også, fem de har en F. Det er også mange. Jeg tror også, de har en F. Næste gang, dommer! Det er også mange. Laurits, prøv stemme. Prøv stemme. Sådan, det er godt, Laurits. Oh. Prøv at se. Så ikke sandt, det er en vandmelon. Der er hvid vandmelon. Se. Næste gang, det er jo, han er nede i hjørnet nu. Og vi sidder på en mand nu. Kom nu, Balse. Kig der. Se til. Vi skal lukke dem nu. Ja, den holder ikke. Kom, så er det vores tur. Hvad søger vi? Kom, Kaj, vi vil også have det. Straffe det, dommer. Udmærket!
Kom igen, Jyllinge! Lige præcis. Godt, det der. Valting, nu ligger du forkert igen der. Kom igen, Jyllinge. Godt spillet. Få den nu i mål. Nej, for helvede. Så hjælp ham! Godt, Esbjørn! Kom, Valtik, aflever bolden, og så kom ind! Thank you.
Thank you.
Spil sammen. Kig bagud, drenge, i forsvaret. Stor og mindre stor. Ja, rigtig. Prøv ikke noget. Jeg tror, han forsøger at dirige igennem. Kom igen! To mænd, der står deroppe, snak sammen.
Alle på Nord. Nord. Kom op. Det er det,